Visionen til Tursensgade var at skabe en fantastisk grønt oase midt i byen i Odense. Altså stedet skal være bare ekstremt hyggeligt. Det skal være, man finder sin egen niche, hvor der er små bakker, som er solvendt. Bakkerne er lavet af det overskudsjord, vi har, når vi har gravet tingene op derude, for ikke at køre det væk, for at gøre det bæredygtigt, så har vi indbygget det på stedet igen. Specielt til Tursensgade har jeg designet en ny affaldssystem, som er nedgravet affaldscontainer, hvor det kan være affald inden for de der 120 lejligheder, så det ikke fylder så meget i terrænet, og dermed har vi skabt meget mere plads til det grønne og til ophold faktisk. Plantningsmæssigt har jeg valgt planter, som spænder fra hvid til mørkerød i blomst. Derudover har jeg designet nogle overdækninger til cykler, og de har alle sammen en sedumtag, altså en grønt tag ovenpå, og er nogle rigtig fine trækonstruktioner, hvor man har på siden noget klematis og forskellige andre klatreplanter. Hele ideen var, at det ikke kun en gårdrum, vi skal se fra øjenhøjde, men også fra fjerdsal nedad. Så alt det her er faktisk et stort billede, kan man sige. Jeg synes, det er en stor succes at skabe så en helhed. At man har følelsen, når man kommer ind i rummet, at tingene hænger sammen. Altså landskabeligt og også bygningsmæssigt.